gammel syskefejl. Jeg skriver gerne videre på gamle skabeloner, og vi havde jo en sommerkoncert for 3 år siden. Ja, det var kommet 20, og så... Ja, så er det jo ikke ordentligt. Men nu er det 2022, og vi har igen mulighed for at holde sommerkoncert. Sommerkoncert er aflyst 2 år på trække. Nu har vi sagt til det, og vi udleder det. Og det kan godt være, at de kan regne med først, der kommer lidt lukket, så videre, så vi ser, hvordan det går. Nej, det er sgu bare sådan, måske en time og kvarter eller sådan noget, tror jeg. Og det der er på programmet, det er simpelthen 5 ud af de 6 kor til Saxby Kirke. Det 6. kor, det er vores søndagskor, som ikke har deres egen afdeling i dag. Det er nemlig bare en del af ungdomskor, kan man sige. Men ellers har de andre 5 kor været deres afdeling, og til sidst så synger de alle sammen sammen. Og det kan I godt glæde jer til. I kan ikke tage godt glæde jer. Og her kommer Saxby Kirke Kammerkor og synger en lærkelighed. Thank you.
kan sige noget af det kom fra det, vi har hørt. Men det er også stadigvæk kirkemusik, det er skrevet af en nulevende italiensk kvindelig komponist, Carlotta Ferrari. Og hun har skrevet det her fineste af repeater, som vi faktisk var det første, vi bruger nogensinde, der har sunget her i banken, da vi sang det til påske. Nu synes vi det så for anden gang, jeg tror ikke, der har sunget det i mellemtiden, så det er ligesom en anden opførelse af banken. Teksten den er også gammel, og der er masser af klassiske komponister, der har sat den her tekst i musik. Vores har også nogen. Her går det lige men her får vi altså nutidigt ud på det, at det er en ret minimalistisk tilgang til det. Der er bare ikke særlig mange toner. Det er sådan lidt stillestået på mange steder. Det var også rimelig lang tid, der er meget tekst. Jeg har brugt, at Tony har skrevet virkelig mange verser med her. Og det tager omkring 13 minutter til hver version. Og så er det sådan, at Carlotta Ferrari har skrevet det her stykke for et ungdomskor, og så to solister, en sopran og en tenor. Og så var det jo sådan helt oplagt, fordi Nalle og Niels Vargård, som søgte med Roti, de har to køber i ungdomskoret, i hvert fald til og med i så vi kunne lige nå at nævne, hvor at, så to korforældre her er solister i et stykke med ungdomskoret. Så sopran og tenor, ungdomskoret, og jeg spiller til det. Thank you.
stærk, det kan man godt strides om. Nogle pengangsamler er meget store, men her i kirken, der holder vi os til sådan en 7-10 mennesker. Faktisk har vi en 7 og en på 10. Så her er den på 7, og det er Kantanemann, som synger to danske hits. Christian Barnegårds følger med til Brudtegård, og Mads Borgs Et Hav, der går til telefonen. God fornøjelse. Yeah.
Sebastian er den af de to drenge, jeg har, som spiller over på, og de der to passager. Det er en sønder, det er overrækning af Sebastian og Jonas, som kommer over. Det er sådan, at de unge mennesker, der spiller over, så hvis I kender dem, så send dem med en drenge. Thank you.
I bare til det. Vi har masser af masser. Man kan være med her fra fem år til op i 80'erne et sted. Så er det faktisk. Så I siger bare til, at der er plads nok. Nu er det en sangsbygge kampbord, der skal synge, og vi skal synge musik af en komponist, som jeg tror, at en af jer kender. Han hedder Heinrich Huber. Og det er jo engang i 1800-tallet, og var sådan en ret konservativ sjæl. Han skrev musik, der lød som ligesom om, den var 50 år gammel allerede, ikke? Og det giver det meget, meget fint, og så har jeg et stykke musik her, som han har kaldt Skytsengelmessen. Skytsengelmessen. Vi synger ikke det hele, men vi synger om 5 oversatser derfra.
så er det blevet tid til de yngste sanger igen. Og selvom de er mange i bordet, de er faktisk 25 eller 27 lige for tiden, så er der pladser efter sommerferien. Det tror jeg bestemt ikke kan række. Så sig det videre, hvis I lige sender jer hjælper til børnefors information. Det samme gælder ungdomsbordet. Kammerfors. Sig det, det er her, vi søger. Thank you.
Thank you.
altså vores voksne vokalensemble, hvor det andet var vores pigevokalensemble. Multiflorenti var i 2018, det var Barcelona, og den politiske internationale korkonkurrence blev brugt som det bedste vokalensemble ved den konkurrence. Vi er stadigvæk meget stolte af, selvom der er fire år siden. Men vi vil prøve at gøre kunststykket efter her i oktober i år, for der tager vi til Magdeburg og søger til en ny konkurrence. Der håber vi også, at vi kommer hjem med en eller anden form for hæder og ære til Saxbyen. Og det, I skal høre nu, det er faktisk musik, som er fra vores konkurrenceprogram her nede i Magdeburg. Lidt forskellige bandebrunser for at vise lidt af hvert, så herfor.
fordi jeg går lidt mere på hjem, men vi skal søge et fællesnummer, og så fik jeg en eller anden sygdag om, at det kunne være meget sjovt at prøve det fra alle kirkens verdensjarm. Så her kommer Søg Lovsang Hele Jorden, som også er fra TCB.